Så, klik, bum, det var det. Nu er bilen opdateret. Vi er efterhånden vant til masser af tekniske hjælpemidler i vores biler. Grundlæggende så bliver biler jo mere og mere intelligente. Nye biler er jo næsten mere computerkraft end de biler. Fra parkeringssensorer og fartpiloter over stemmestyring til mere eller mindre selvkørende biler. De hovedtendenser, der er i udviklingen omkring biler i øjeblikket, det er, at bilen bliver det tredje sted, the third place. Det vil sige, det er stedet, hvor du arbejder og lader dig underholde imellem hjem og arbejdsplads. Tendensen er klar. Bilen bliver et kommunikationsknudepunkt. Det vil sige, at jeg har mit wifi hotspot dækker jo mig og mine passagerer i bilen, så alle kan kommunikere det bedste, de har lært, når vi er på vej. Udstyret, der gør bilen smart med wifi, datalæring, evnen til at finde parkeringspladser og holde værkstedet opdateret, hedder TeliaSense Car og lanceres i Danmark af teleselskabet Telia. Det her det er en dims, som supporterer en masse andre ting, og derfor er den nøglen til en masse nye tjenester og services. Grunden til, at vi lancerer TeliaSense, det er, at vi ønsker at være mere end blot et teleselskab. Vi er det, der hedder en New Gen Telco, hvor vi kigger på områder, der er tæt på det, vi plejer at gøre, men alligevel er nyt. Det vil sige, det, at din bil bliver et wifi hotspot, er en central del af den fremtidige udvikling. Og netop, at bilen bliver smartere, er en fordel for mange forbrugere. Du har kommunikationsmuligheden for alle, inklusive bagsædepassagererne. Du ved altid, hvor din bil holder, du kan finde tilbage til den. Og du får et helt nyt sæt af tjenester rundt om din bil, som du faktisk kan direkte ende med at spare penge på. Det betyder, at du kan få billigere forsikring, hvis du kører pænt. Det betyder, at du kan få anvist parkeringspladser. Du kan automatisk betale for parkering, når du forlader parkeringspladsen, hvis det er de rigtige partnere, man arbejder med. Og det betyder, at værkstedet kan overvåge din bil og tjekke, at den er OK rent servicemæssigt. Og al den data kan udveksles med værksteder og forsikringsselskaber. Datasikkerhed er noget af det, som vi som teleselskab vi gør hver eneste dag. Det er en af vores kernekompetencer. Det er ejeren af bilen, der ejer dataen. Vi har så lov til at bruge dataen til at levere selve tjenesten, og så også, hvis vi skal dele det med partner. Nu skulle du gerne være blevet lidt klogere på, hvordan du gør din bil endnu smartere.